Nå, i dag der skal vi lave trommestikker. Findes i mange farver. Og jeg har valgt, at jeg vil lave den lidt gule i det. Så sådan her ud. Først vi skal have den gul. Og den gule jeg bruger, det er den der hedder 578 fra det italienske mærke Cartotecnica Rossi, tror jeg det hedder. 180 gram. Den kan jeg bedst lige arbejde med. Vi skal bruge en strimmel på 2 cm. Det jeg plejer at gøre, og det er fordi jeg laver altid mere end en af gangen, det er at jeg laver en hel strimmel. Jeg har sådan nogle smart nogle her. Dovenskaben længe leve. Den kan nemlig lige, når jeg gør sådan her. Bum. Og så tager jeg den her saks. Og så klipper jeg. Og så har jeg en strimmel, der er 2 cm høj. Smart. Crepepapirretningen skal være sådan, så når vi trækker den, så trækker vi den ud, og de går opad. Den her trækker vi ud. Helt ud. Helt ud. Sådan der. Der er til mere end en i den her. Men så kan jeg bare lave en senere. Til selve blomsten, der skal vi have 30 cm. Og jeg har så et fint målebånd her på mit bord. Jeg ved ikke, om vi kan lige skimpe det her med 30 cm. Nå, der vil ikke klippe den vinkel. Sådan der. Så den her ekstra, den lægger jeg lige herover til en anden god gang. Den her strimmel, så tager vi lige sådan et lille stykke på et par centimeter max. Den er alt for stor. Det er lige meget. Og så tager vi lige en tynd strimmel af den. Og lægger den anden derover. Så har vi den her. Som vi skal bruge som et ekstra lag inde i midten, når vi har samlet det andet. Dem her, det er den vi starter med. Den folder vi på midten. Jeg synes det er nemmest, når jeg folder, lige at tage et sted her punkt, og så kører jeg mine fingre sådan her. Så får jeg en fin skarp kant. Og så synes jeg, at den nogenlunde passer heroppe i toppen. Der skal du finde den måde, der passer bedst for dig selv. Sådan der. Den her, den gør vi det samme med. Vi skal ikke bruge hele det her stykke. Jeg skal måske kun bruge halvdelen. Og så er det også rigeligt. Sådan der. Så er den også foldet. Så den halv størrelse. Den er cirka 1 cm høj nu. Den var 2,40 jo. Så folder vi den her på midten. Og så klipper vi op. Normalvis, når jeg skal klippe flosser, så vil jeg putte en klemme på. Men fordi vi skal så langt op til den her kant, som vi overhovedet kan, så kan vi ikke putte klemme på nu. Så det er bare klip, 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 så langt op du kan, uden at du klipper det i stykker. Jeg klipper utrolig fint, skal lige siges.
Bare lige sådan, så man ikke bliver frustreret over, at det måske ikke er helt så fint. Jeg elsker rekylsaksen her til at klippe for sig med. Jeg synes, gør det så meget nemmere, at den selv laver halvdelen af arbejdet, når den skyder tilbage igen. Når det er, så jeg tager sådan en lille stykke af gangen, og så sørger jeg lige for, at det flugter heroppe i toppen. Fordi det er jo faktisk deroppe, vi skal være sikre på, at vi ikke kommer til at klippe. Den flugter nede i bunden, det er lidt mere lige meget. Men heroppe er det vigtigt. Klip, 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 klip. Der kommer lige en stor en der. Ser vi ikke. Og vi er færdige. Og klip. Sådan der. Så er den ene. Så skal vi gøre det samme på den anden. Jeg har en god saks, så jeg kan sagtens gøre sådan, så det er. Den er bøjet her, hvor du har 4, og så er det jo faktisk reelt 8 lag, du har. Men sammen lige sørg for at holde godt ved, så du kun lige arbejder på så et lille stykke her i gangen, sådan så den ikke kommer til at køre skæv. Hvis den kører skæv, så har vi risikoen for at komme til at klippe det over. Klipper vi det over, skal man ikke blive ked af det, fordi så limer vi det bare. Beklager piveriet for min saks. Den mener åbenbart, at det skal være lidt sølle, så den piver lidt. Jeg har ikke lige helt fundet ud af, hvordan jeg helt nøjagtigt skal holde den, for den ikke gør det. Nogle gange gør den det, andre gange gør den ikke. Det kommer ind på, hvordan jeg holder på den. Ups, den kom lige langt nok ned. Og vi klipper, og vi klipper. Så jeg løbende lige trykker den, sådan så jeg er sikker på, at det flugter herop. Så den. Og så skal jeg lige have en pincet. Så skal de foldes ud. Den måde jeg gør det på, det er, jeg tager lige en pincet ind her. Jeg elsker den her spidspincet. Den synes jeg, der er virkelig god. Den bruger jeg til alt. Ind, lige fanger herinde, og så kan man sådan lige, så tager jeg min fingerspids, og så er jeg så heldig ofte, at jeg er ved at holde den her stram, og så trykker jeg lidt ligesom med min finger her nedenunder, så kan du se, så åbner den sig. Og så kan man køre hele vejen hen. Så er der lige nogle, der engang med, man sætter sig lidt fast, så kan man lige åbne. Det her, det er nemt nok at gøre de steder, hvor der er lidt bredere stykke. Hvis der er et meget, meget smalt stykke, så skal man nok lige ind igen. Men den her, den ser ud som om den her får klippet lidt bred. Sådan der. Og så skal vi gøre det samme på den her. Hvis man synes, det her det er svært, så kan man bruge falsebenet og køre ind i revnen og åbne den sådan i stedet for. Det synes jeg jo, der er svært. Så det er jo lige, hvad der er nemmest for en. Så i hvert fald bare åbnes op. Så.
Den her, den skal vi lige have lavet sådan, så at den kan komme på den her, når vi har fået den her på. Så den her, den deler vi lige på midten. Cirka. Bum. Så har vi 2 halve. Så tager vi en lim. Jeg er rigtig glad for den her med sådan en lille mikroskopisk spids her. Nu skal jeg lige være sikker på, at der var hul i den. Det var der. Fordi der kan jeg rigtig dosere det med. Vi skal nemlig ikke bruge ret meget lim til den her. Det er faktisk utrolig lidt lim, der skal bruges. For at få lidt ud af den her, så sætter jeg den sådan ret lige op. Og holder den helt ned til papiret. Og så kører den bare lige hen, sådan så den faktisk bare i bund og grund kun lige fugter papiret. Se om jeg kan få den op. Meget, meget lidt lim. Lige i revnen der. Så den her, den skal ovenpå. Så. Og så skal vi lige have den foldet. Jeg synes, det er nemmest lige at ligge, og så med kanten af falsebenet lige tage, hvor den ikke er klippet. Altså hvor det er et helt stykke, og ikke hvor der er flosser. Så kan vi nemlig lige folde den sådan her. Grunden til, at vi folder den igen, det er fordi, mens den lige ligger og tørrer, så er vi sikre på, at den har nogenlunde sådan, som det skal være, når den skal på. Så skal vi lige have låg på den her igen. Så skal vi til strimlen her. Den her, den skal vi have krøllet sammen. Det gør vi ved, at vi holder her. Så laver vi en buk, og går ind og tager den. Bukker, ind og tager den. Bukker, ind og tager den. Og så gør vi faktisk bare ned igennem hele strimlen. Det er, som du kan se, så er det meget små folder. De er måske 0,5 centimeter eller sådan noget, cirka. Den her bukker, så at sige. Om der kommer lidt større, det er fuldstændig underordnet. Det handler bare om, at vi lige får lavet det lidt ujævnt i forhold til, at vi ikke bare ruller den rundt. Sådan der. Så når vi kommer her til enderne, så plejer jeg lige at se, om jeg lige kan få de her endestykker. Dem får jeg lige gemt ind i midten, cirka. Sådan så, at de ikke hænger og flapper. Den her, den skal gerne være rimelig lige på begge sider. Det gør jeg lige ved at sætte den med mine fingre. Og så kan jeg lige tage den. Så har jeg sådan nogenlunde styr på den. Hvis jeg kan se, at den går lidt skæv igen, så trykker jeg lige igen. Så trykker jeg lige lidt rundt her imellem fingrene. Sådan der, så har jeg holdt på den. Jeg holder på den ene sides flapper. Det vil så sige, den kant, jeg har her, det er den kant, der er lige, eller ikke klippet i. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde den. Ikke flosset. Så har vi en pind. Pinden, det er en, der er 40 cm lang. Og så har den en tykkelse på 0,85 til 0,9 mm. Så det er en tynd pind. Det, der er vigtigst, det er, at den er nem at bøje. Den må ikke være svær at bøje. Man kan godt finde tynde pinde, der er lavet i hård metal, som gør, at den er svær at arbejde med. Den her, den er blød, så den er nem at arbejde med. Fordi det, vi skal gøre, det er, at vi skal lige have den slået rundt om her. Sådan ser sådan der ud. Når den sidder her, så vil jeg lige få den så vidt muligt kommer ind på midten. Trykker op, så jeg trykker den lige med mine fingre og holder herop. Så har jeg holdt på den her op. Så tager jeg pinden og lige drejer rundt et par gange. Sådan så jeg holdt på den ned af pinden her. Så kan jeg godt se, for mine store tykke fingre her, at der er hul heroppe. Og den skal vi jo gerne have hele vejen rundt om. Så jeg har sådan en lille spidstang her. Og havde jeg været flink, så havde jeg vist alle de her ting, inden jeg gik i gang.
Det ved jeg til en anden gang. Den tager jeg så det her op. Helt herop. Og så drejer jeg den rundt. Sådan der. Så den er låst herop. Se, så den er låst herop. Og skal vi lige se, om den sidder nogenlunde midt på. Det tror jeg, den gør. Og den er heller ikke trukket alt for flad. Hvis det er, at den er blevet alt for aflang nu her, hvor man har rullet, så kan man gøre det, at man sætter den ned mod bordet, lige holder, og så giver man en lille tryk 16, så den bliver mere rund. Den her, den er blevet rimelig rund. Tjekker lige, om den nogenlunde er midt i pennen. Den ene side er den anden er en millimeter til den ene side, så det må vi sige. Den holder vi der. Så har vi den her lille tynde strimmel, jeg har lavet. Hvad er den? Den er vel... Den er klippet skæv, så den ligger vel på, hvad du sige. Den er 4 mm i den ene ende, men 3 mm burde være rigelig. Tynd strimmel. Den er så lang, så der kan vi bare lige... der var en klump i. Væk med dig. Det er kun den ene ende, vi skal bruge. Jeg fik klippet for langt. I bund og grund, så tror jeg, at 2,5 cm er rigeligt til den. Så sætter vi den her ned og holder den hernede ved pinden og slår den op over og klipper den her. Grunden til, at den kommer på, det er så fordi, ellers så vil det her grønne, det vil simpelthen kunne risikere at skære alt for meget igennem. Og det vil vi jo gerne have lidt fjernet. Så kan man sige, Jeanette, jeg kan jo stadigvæk se noget af det grønne. Ja, men den her, den kommer på. Så her, der kan man sige, der har vi bare gjort, at vi ikke kan se ind fra siden af på den grønne pen. For nu kommer den her. Det er en god idé at lige give det tid. Jeg plejer, når jeg laver dem, så laver jeg altid et par stykker ad gangen, sådan, så det lige kan få tid til at ligge og hærde og tørre, inden vi arbejder videre. Fordi hvis det ikke bliver ordentligt tør, jamen så kan vi rykke det af i de næste processer. Nu kan vi lige sidde og lege lidt med at få den her bredt ud, imens den der er noget tørre. Og det skal siges, den her er også lavet alt for stor. Men det passer jo lige med den slet, vi havde. Et par centimeter til den, tror jeg også, der vil være rigeligt. Men det kan vi lige prøve at måle efter bagefter, når vi har målt den. Her der åbner vi begge lag. Så vi flader den ud. Så der er 2 lag flosser til den ene side og 2 lag flosser til den anden side. Altså, ikke helt så vildt til at åbne sig. Så. Kom så. Nu glemte jeg at vise det på den anden strimmel. Jeg kan tage den her. Lige at vise det. Hvad man kan gøre, hvis man kommer til at klippe den der strimmel eller en af de andre strimler over. Så når man står her og flosser. Så. Og her har vi flere flosser. Bum, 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 bum. Ned. Sådan der. Så er det så nemt. Bare lige og lime dem sammen med en lille klat lim. Igen, en lille klat. Det er meget lidt lim, vi skal bruge her. Hvis det bliver brugt for meget lim,
så risikerer man at lime flosserne sammen, og så har du ikke den der ønskede effekt, vi gerne vil have, når det er, men der kan du se, bum, så har vi. Okay, arbejde videre med den. Så man skal ikke være bange, hvis man kommer til at klippe dem over. Her. Der måler jeg lige, hvor langt rundt den skal. Så jeg holder en finger herhen på strimlen, og så slår jeg den lige herhen. Og så kan jeg se, den skal hertil. Så kan jeg se, så går den rundt om på hver sin side af stakken. Den gemmer vi til en anden god gang. Så kan jeg lige prøve at måle, hvor stor den her er. Så ved vi, hvor stor et stykke vi skulle reelt bruge. Den er 2,5 max, så jeg vil nok sige, at jeg vil lave en strimmel på 6 cm. Altså sådan en her på 6 cm. Herhen til. Og så vil jeg floss, ligesom vi gjorde, og så dele den på halv og lime sammen. Så burde den gå nå rundt om. Og det betyder også, at den lille tynde, vi lavede, den behøves reelt ikke at være mere end de der også 3 cm, så kan du klippe dem til. Sådan der. Så håber vi, at den har haft tid til at tørre lidt. Så skal vi have en tynd lag lim på igen lige her oven på den grønne stang. Den er sådan lidt for højt, når vi har trukket kridtpapiret nedover. Så sætter vi den her på hele enden ved stangen. Lige holder den ved den. Og slår den rundt. Sådan nogenlunde flugter med hakkerne her. Så trykker vi den lige. Sådan der. Så imens den tørrer, så kan vi lige putte en grøn strimmel på. Den grønne, jeg bruger, er en 591. Også fra Cartotecnica Rossi. Forfærdelig navn. 180 gram. Klipper vi lige en strimmel af. På max 1 cm. Cirka rundt regnet. Ja. Så rykker vi den ud. Alt grebet skal ud af den. Ryk. Her vil jeg tage en strimmel på 15 cm af den her. Sådan der. Inden vi går i gang med at folde den der ud og gøre noget med den, så beklæder vi lige stangen med et par lag med grøn. Den første lag heroppe, det er lige så meget for os at skjule, men at der er 2 stænger. Så jeg tager den på, slår den lige rundt, og så skubber jeg den helt op. Og så kører jeg videre. Og hvis man ikke har prøvet det her før, så det med at kan putte det her bånd på, det kan drille noget så forfærdeligt. Så man skal ikke blive ked af det, hvis det driller. Så gør vi det samme igen, bare på et længere stykke. Nu har jeg klippet ud af en halv stor rulle, eller en halv stor stykke, så jeg har til hele blomsten. Det kan godt være, at I skal have flere stykker. Eller en anden gang, man skal have alt efter hvor stor en. Igen lidt længere ned, og så skubber jeg den op. Så skal jeg ikke sidde og slås med at få den drejet rundt op under blomsten. Så den første stykke, der skal man ikke lige sætte den alt for hårdt på. Og så fordi det her det er en tynd pind, så vil vi opleve, at den lige pludselig står og danser rundt over det hele. Jeg gør det, at når jeg kan mærke, at nu er der ikke mere lim på, så giver jeg det bare lige sådan en strimmel her. Og med min tynde spids, så er det ikke ret meget. Og så sætter jeg mine fingre på,
Og så er det faktisk min finger, der bare lige tværer det ud på pinden. Nu begynder den at danse rigtig meget her. Blum, blum, blum. Så er den lidt sjov. Hvis man synes, den bliver lidt for, så kan man altså lige rette den lidt ud i pinden. Så. Jeg plejer, når jeg kommer herned til bunden, så kører jeg den lige nogle ekstra omgange hernede. Sådan så jeg er sikker på, at jeg er under stangen. Se, nu er jeg under stangen. Fordi når jeg så klipper den, nu er lige stor nok den der, så kan jeg gøre sådan her. Og så ved jeg, at den er lukket. Helt lukket hernede. Der er ingen metal. Det kan jeg bedst lide. Så skal vi finde lim over det hele. Pincetten. Nu skal vi have den foldet ud. Starter med at jeg lige tager nogle enkelte her. Gå se, jeg tager lige sådan en lille plamage. Se der. Og så bukker jeg dem lige herned. Tager dem helt herned, og så bukker jeg dem lige. Sådan så de står op langs stangen. Gør det samme om på den anden side. Og op langs stangen med dem. Så har vi det her bånd i midten. Hvor der ikke er klippet flosser. Og dem vil vi gerne have skjult. Og det gør vi ved at tage en bund i den ene side. Gerne ned under det der ekstra lag, vi har puttet på, for at vi har mere fylde i midten. Og en bund i den anden side. Se, har vi den der. Så skiller jeg min pincet lidt ad, og går ind og fanger begge sider. Og så trykker jeg lige henover, hvor den der flade stykke er. Så kan se, så er den lukket. Man skal altså trykke lidt hårdt, og man skal ikke gå i panik over, den ser lidt sjov ud her i siderne. Og selvom den ser lidt sjov ud her, så skal vi nok få det dækket til. Bagefter, vi har en masse her, vi kan dække til med. Lige nu, der skal vi bare have fjernet den der kant her i midten, der er ekstremt tydelig, hvis man ikke lige får det gjort. Splitter den lidt ad. Og så ind og gerne, beklager. Gerne i midten, så meget i midten på det der bånd, som man kan. Sådan der, sådan der. Og gerne lige henover os. Og man skal altså trykke ret meget til, for at få den lukket ordentligt. Tryk. Se, den lukker. Bånden ligger herinde et eller andet sted. Så kommer vi lige her på den anden side. Det skal lige tages fra den anden vinkel af. Sådan der. Sådan der. Og det er jo så det, der er lidt morsomt, når man lige skal have den fra den anden side af, og man så får det trykket ordentligt. Ups. Sådan der. Og sådan der. Og den der, den skulle lige en lidt mere ned. Så ser den sådan lidt sjov ud. Se om I kan se det fra toppen af. Så. Lukket. Så har vi de her plamager. Så har vi bare lige pincetten. Og så fordi den er spids, så kan man lige køre dem. Hvis man ikke har en spids pincet, så kan man altså også tage en pind og gøre det med. Det vigtigste er næsten bare, at der er lidt luft, når den går ned og rammer. Og så bredt ud. Så drejer vi den rundt og gør det samme.
flyver ud til alle sider. Så. Der var lige en, der synes, den skulle bukke der. Kom op med dig. Sådan der. Nå. Så kom. Og så plejer jeg lige at køre herhen over den her. Fordi vi vil jo gerne have det lige lidt ind. Og der kan du så se. Fordi jeg lige dabbet til den der. Beklager, hvis det var en træls lyd. Kan man lige se her. Der åbnede den så lidt igen. Så vil du nok sige, at den ser da ikke særlig rund ud. Han ser da også lidt sjov ud. Ja, yeah. Det er fordi, vi har puttet det ekstra stykke i. Og derfor er den lidt højere herinde i midten. Så. Er den klar til at blive klippet. Det jeg nogle gange gør, det er, at jeg lige tager den mellem mine hænder. Og så gør jeg lige sådan, og så ruller jeg den. Fordi så kan det være, at den lige pjusker lidt mere, og bliver lidt mere jævn fordelt. Det er ikke så nemt at vise på kameraet. Jeg plejer lige at have den lidt mere oprejst. Jeg tror, det gik. Så er den faktisk klar til at blive klippet. Det jeg gør, det er, at jeg har den ene side her, hvor du kan se, at den er sådan rimelig fin rund. Og så har vi nogle, som lige er ekstra, den er lange her. Og det er jo den kant, vi puttede på. Så jeg vil forsøge at se, om jeg lige kan klippe den. Så det passer med de andre. Og det gør jeg faktisk ofte ved at bare sidde og kigge sådan her skrå ned. Så kan jeg sådan nogenlunde fornemme, hvor vi skal klippe hen. Og man tænker altid, jeg kommer til at klippe alt for meget af. Men jeg synes alligevel, de formår at være omkring de der 2 cm i diameter, når jeg er færdig med at klippe. Men det er bare at sidde stille og roligt rundt og kigge, og så sige, hvor har vi noget henne, der ikke lige passer ind i billedet. Og så selvfølgelig husk at stoppe, inden man har klippet alle flosserne af. 100% rundt, det er næsten umuligt at få, så vi skal jo bare have noget, der nogenlunde minder om. Saks. Tig stille. Prøv lige at se mere. Det blev da ikke bedre. Ej, den går der helt amok nu. Det er altså bare den her, jeg bedst kan lide at bruge til det. Jeg vil bare tage en af de andre. Men man finder jo sine redskaber. Og jeg har nok vendt mig til at høre, hvad det piver i. Så det generer ikke mig. Klippe, klippe, klippe. Ups. Så. Jeg vil have taget den ene side. Og så tager lidt tid. Men den bliver også så fin bagefter. Så kan man jo så lave den lige så pjusket, som man vil. Hvis man gerne vil have en lidt større kugle, så laver man selvfølgelig bare en tykkere strimmel. Og lige pjuske lidt op i det og se, om der er nogle helligdage. Så laver vi lige den der igen. Se, der kom der lige lidt frem her, som vi ikke vil have.
Behøver heller ikke at være helt så penippen, som jeg er. Jeg er sådan rimelig penippen. Hov. Kom her. Tak. Så. Jeg er ved at være der, og jeg synes, at nu må jeg hellere stoppe. Se om vi kan få, der var den. Rund og fin. Så skal vi have klippet nogle blade til den. Og der har jeg så et stykke her. Også 591. Og den er 19 cm lang. Jeg ordner opad. Man kan klippe den på 2 måder, bladene. Enten så kan man vælge at lave, folder den lige på midten, så klipper jeg 2 af gangen. Lidt doven har man jo lov til at være. Så laver man en strimmel, der er cirka 4-5 mm bred. Og så klipper man dem til efterfølgende. De er meget nemmere at klippe. Det er bare at lave en spids og så ned. Så går vi ned den anden ende. Og så lige lave dem lidt smallere hernede, for at de ikke fylder helt så meget rundt om pinden. Og det gør bestemt ikke noget, at det ikke er samme størrelse overhovedet. Det er kun charmerende, at det har været deres størrelse. Det gør også bare, det mere naturligt. Ude i naturen, er der altså heller ikke 2 blade i, der er ens. Der er i hvert fald langt imellem dem. Så er der 2 blade. Det var den ene måde, vi kunne gøre det på. Den anden måde er, at når man har den dobbelt, så klipper vi den lige lidt bølget herop. Og lidt mere hernede. Så tager vi det bunden hernede, og så kører vi opad. Og så sørger vi for at ramme heroppe i toppen. Bum. Så har vi 2 blade. Så det er hvad man lige er til, om man tager dem direkte, eller om man tager dem hver for sig. Jeg vil lige vise, hvad jeg plejer at gøre med den næste. Så kan du se heroppe, det var toppen, der kan du se, der går den lidt, bøjer den lidt henad. Men så er det så nemt, så kan man bare lige gå herover af. Og så kan man sige, det der, det er det spild, der er. Hvis man skal lave flere blade, og det samme hernede den anden ende. Så det er ikke meget spild, der bliver, når man gør det på den her måde. Hvis man så ikke lige synes, den er blevet spids nok, som den her ikke var, så kan man jo lige klippe det til. Så. Nu er der masser af blade. Det gør nok. Der har jeg dem til en anden god gang. Sådan der. Så har jeg resten af den her strimmel, og ellers så er det bare lige at klippe en ny strimmel, hvis man mangler noget strimmel. Jeg smider altid lidt mere lim på lige her til at starte med, og få den lige sådan her, lige sådan lidt ekstra klat der. Og så er det ellers bare strimmel ned.
Her, der kigger man lige på pinden, og så siger man, her, der kan vi se. Der går den lige pludselig hen og bliver smallere. Og det er fordi her til går det første lag, vi putter på. Vi vil gerne have, at stangen er nogenlunde tykkelse, samme tykkelse hele vejen ned. Så her, hvor den bliver smallere, der sætter jeg den her på. Kører den lige et par gange. Og så begynder jeg at køre den skrue nedad. Sådan der. Så kigger jeg lige her. Jeg vil gerne have, at bladet går en lille bitte smule henover med den første her. Og jeg vil også gerne have lidt at lime på. Så det er lige med at finde ud af, hvor man gerne vil have den hen. Det jeg gør, det er, at jeg plejer lige at sætte en lille klat lim på stangen, som I kan se. Så sætter jeg bladet på. Det gør bestemt ikke noget, hvis den har et lille godt stykke hernede at holde på, for det gør bare, at du har mere hold på bladet. Holder lige ved den her op på stangen over, hvor vi putter bånd på. Og så kører vi båndet på. Lige giver den et par gange rundt. Se, så er den hæftet. Sidder her. Og vi har et lille mellemrum her. Putter vi den næste blad på. Og igen lige giver den her lidt. Får lige lidt i bølgeform her, hvor der er blade. Og det er fordi, jeg vil gerne have, at der er så meget hold på bladene som overhovedet muligt, så de ikke kan blive rykket af. Og den her den kommer så lidt længere ned på knoppen deroppe. Eller blomsterhovedet. Og så er det rundt. Lige. Når jeg kører rundt, så jeg bruger bare meget mine fingerspidser, hvor man lige kører den imellem sådan, hvor den ligger. Og det er især, når jeg skal hæfte noget. Men man finder den måde, der passer en bedst. Den kan også ændre sig i løbet af den tid, man laver blomster af, i forhold til, hvor stor og lille og alt muligt den er. Det ser nemt ud med båndet, men jeg er jo ved at have lagt bånd på mange. Så her, når nu er jeg ved at være under, så gør jeg lige, så jeg har holdt på hele stykket. Og så kører jeg lige nogle gange. Så er jeg under. Og lige på fingrene. Væk med dig. Bukker den. Og klipper den. Så. Den er meget nem at folde ud, den her. Fordi pinden den er, så blød som den er, så kan du se, så har den allerede fået noget naturlig form. Vi kan jo ikke lide de der lige pinde. Og hvis man synes, den her nede, den ikke lige har nok, så kan man lige give den en lille smule. Men den skal heller ikke være alt for krøllet. Bladene tager du lige en finger på hver side, dem her. Og så kører du den bare lige op. Så får den en bøj. Som her. Og kører op. Så. Et stykke trommestik. Hvis vi havde 2, så kunne vi spille trommer. Det var det. Hej hej.